Nyhederne gør aften. OL er i denne omgang blevet afholdt i nazismens Tyskland, og man havde håbet på, at det ville skabe fred i en ellers meget kaotisk situation. Men der har været meget tale om Hitler og hans antijødiske politik. Mange har overvejet at boykotte OL. Det er dog kun Spanien, der ikke er mødt op. Selvom alle racer må deltage, har Adolf Hitler nægtet at give de sorte hånden. Nu stiller vi om til guldmedaljevinderen Jesse Owens. Hvordan har de det med, at de har vundet? Altså, jeg er meget glad for at deltage, og det er en ære for mig at vinde OL-medaljer til mit land. Jeg er meget stolt af at være en del af Amerika. Hvordan har de det med, at Hitler ikke vil give dem hånden? Ja, så er det ikke så tungt. Det er bevis om, at de sorte også kan vinde, og de ved, at det ikke bare er den overlegne race, og der skal være plads til os alle sammen. Amerika burde skamme sig over, at de har lavet en sort vinde så mange medaljer i OL. Det er simpelthen ikke godt nok. De sorte bringer kun uheld og urenhed med sig. Men jeg føler stadigvæk, at jeg har bevist, at Tyskland er en stormagt, og vi kan godt afholde OL. Jeg kan jo ikke hånden ved den sorte. Det er jo bare anerkende, at jeg også er... Der kan jeg glemme, hvad jeg skal sige. Det er sjovt. Ej, filmer den nu. Nej! Hvor er det? Oh no!